Hej igen YouTube. Jeg har lovet jer at lægge en til video ud, og det vil jeg så gøre i dag, hvor jeg miner. Det er måske lidt kedeligt, men ja. Indtil videre har jeg fundet 4 diamonds og noget redstone, noget jern. Nicole. Og en masse sten. Og noget kul faktisk. Markus, lad være. Hvad, Nico, det kommer på YouTube, det ved du godt, ikke også? Og jeg tagger din Facebook-profil. Ups. Det er den samme mine som før. Det gør du ikke. Jo, ikke jeg. Det er faktisk. Det er Nico Holm. Ja, så kan jeg godt sige, hvad du gjorde til din fødselsdag. Nej. Skal jeg sige det, Mark? Hvad gjorde jeg da? Hvad? Det vil jeg faktisk meget gerne høre på. Du gik på Redtube for at lægge klassen. Ja, det er 2-3 år siden, tror jeg det er. Ja, det skulle da stadig. Ikke også, Nico Holm? Nu giver jeg faktisk. Hey. Nej, vi kan jo ikke gerne høre, vi kan sige, hvad jeg siger. Ja, det er godt, du. Det er en lille snit, ikke? Men Det var en fiser. det her er nok den, jeg vil sige, er den bedste måde at mine på. Som Markus siger, så ligner det en pil. Ej, der er diamant. Super. Markus, du får ikke diamanten. Nej, 5 stykker. Nej, ikke når du siger sådan noget pis der. Det kan jeg ikke lide, når du kalder mig, Markus. Så får du 2 stacks med rail. Rail? Jamen, jeg skal ikke bruge rail. Det skal jeg Så har jeg en simpelthen. enchantment på glass protection. Jeg ved ikke engang, hvordan man bruger dem, så hvad skal jeg bruge den til? Cobblestone 20. Nej, Hvad med 53 glowstone dust? det synes jeg ikke. 64 redstone. Det synes jeg heller ikke. En bucket med water. Det ved jeg ikke engang, hvad er. En due? En bue udbrugt power 1. Nej, det synes jeg ikke. Opgraderet til power 1. Ja, det synes jeg ikke, Markus. Nej. Det er fordi Pede er meget ked af det. Han har været ude og møde nye mennesker i dag. Nye mennesker. Jeg vil se, om jeg kan få lagt en video ud hver dag de næste par uger. Det bliver så nok ikke om fredagen, for der er ikke tid. Men ellers alle andre dage. Og måske om lørdagen 2. Eller søndagen. Du har tid fredag? Nej, jeg har ikke tid fredag. Der skal jeg på arbejde. Jamen, når vi skal være Ja, i morgen har jeg tid. Det er helt rigtigt, hvad min lille ven Markus, han fortæller mig. Ja. Du går nu under kaldenavnet min lille ven, okay Markus? Husk at lægge mit YouTube-channel. Ja. Men Markus, ja. Hvornår kommer du ned til mig, eller også skal jeg komme op til dig? Skal jeg komme op til dig? Synes du det? Synes du virkelig? Ej, min mus kører dejligt hurtigt i dag. Så må jeg sige, hvad for en mus er. Ja, det er en Red 7. Kostede 650 kroner. Den er købt fra... Hold din kæft, Nikolaj. Andersen. Der bliver lige lagt et link ud til knægten i videoen. Now you gonna die, Nico. Hvad snakker du om, Markus? Ej, jeg sagde bare en hak på den, når du sagde. Er den færdig, den? Nej, jeg er stadig i gang med at optage. Vi var bare slet ikke lige så seriøse som i går.
Markus, jeg gider ikke høre på det der skidebrud der. En skidesvamp, men det var altså, fordi vi heller ikke var særlig seriøse i går. Nå, Markus, jeg kommer op til dig. Nej, jeg gider ej. Ja, du kan bare fortælle mig det. Men ikke slukke. Hey, don't tell him something I wanna know, because so I'm getting very ked af det. Markus, vil du med ud og fiske? Markus, vil du ikke med ud og fiske? Hvad er jeg? Hvor er du nede? Nogle store, som jeg skal. Du ødelægger mit liv, knægt. Lars. Store, Ved du hvad, Markus, jeg er ret ligeglad, hvad du siger. Den bliver lagt ud alligevel. Bakser. Jeg lærer det at pille. Er det karse, du er så? Nej, det er faktisk oregano. Kaffebøller! Det er din dealer. You guys are fucking destroying my life, boys. Du er den. Jeg ikke har playlist med 10 timer på den. Er det der what? Ja, Nico. Er det ikke verdens bedste nu? Jo, Nej, jeg får ikke tilbage. 650 kroner. Ej, det er ikke verdens bedste. Det er den storebror, Red 9. Jeg har jo kun 7'eren. Men den er alligevel ret så avanceret. Jeg kommer med det. Ja, gå væk, Nico. Hvad for noget robot, hvad? Ja, men det er nok også meningen. Nej, du skal ikke spille den igen, Markus. Nej, det er fucking irriterende, når jeg sidder og laver en video. Jeg gider det ikke mere! Ja, den var så lidt taget for spørg, Kasper. Ups, der var et hul. Markus, jeg kan desværre ikke fortælle dig noget, men jeg kan sige, der er et hul. Nu kommer årets børneprogram for voksne. Dette er mit glashus. Det var simpelthen bare så flot. Jeg mangler bare mere glas til at lave det. Oh fuck. I'm gonna die now. For satan. Fuck. Markus. Now I'm gonna slay you with some skeletons I got. I need to bring skeletons. Dit satans til ulækre svin, Markus. Gider du ikke godt stoppe det, Markus? Det er fandme ikke sjovt. Hvor er din Angry Birds fugl? Det var det. Ja, du får så ikke min Angry Birds fugl, vel? Ja. Nå, du stoppede med at irritere mig. Ja, Det kan jeg vildt meget mærke på dig, at du er.
Ja, det gider jeg ikke have, at de ser. Bare film. Markus gider fuck ud af mit hul. Markus. Fuck, der var mange creepers. Okay. Gider du ikke mere? Nej, jeg gider ikke have dig med mere. Okay. Jeg kan lide at få dig. Nej, jeg gider ej, Markus. Du laver alt muligt pis, og jeg gider det ikke. Ja. Men jeg gider det ikke, Markus. Og jeg har også prøvet at forklare dig det en gang. Ja. Det var Nick. Jeg er sgu da ligeglad. Ikke også det? Nikolaj, sluk det din! Føj! Ja. Nej, vi stopper nu. Jeg kan lide at få dig. Vi stopper nu. Det håber jeg ikke for dig, du kan. Det har været lidt ulækkert, faktisk. Så hjælper jeg med at lave en ny gård. Og så skaffer jeg den subscribes. Nej, det gør du ikke. Jo. Nej. Må jeg slet ikke hjælpe dig med noget? Nej. Må jeg ikke være for søren? Jo. Radio har. Prøv lige at gøre den online igen. Nej. Eller jeg gør der ikke noget på det. Jeg ved Skal ikke. vi også give hvad? Alle miljø. Ej, nej, Nico. Nej. Det skal vi fucking ikke. Ja, det synes jeg lige, vi holder gang så. Markus, Fed. du godt have den der rat der? Nej. Hvad er det der rat der? Det er mus, Nico. Jamen, hvad er det godt mærke, eller? Ja, det er verdens bedste mærke ifølge DP-bækker. Hvorfor kan du så ikke nieren mere? Jeg er ligeglad, hvor lang tid det kommer til at tage at uploade, Markus. Okay. Ej, er der nede? Jeg har hele dagen, hvis det er. Ja, der er det. Ja, man kan også få den trådløs, men det er langsommere faktisk. Ja. Så hvis jeg nu klikker, så havde du først været i morgen den registreret. Nej, havde det ikke. Men det er bare... Gider du lægge min æske? Nico? Eller i her? Det er solbriller. Men dem skal du heller ikke tage. Nej, Nico. Jeg har simpelthen taget din mor og puttet i en pose. Fandt du selv? Nej, det er godt du. Det er godt du også kan se, at noget ikke er sjovt. For jeg synes heller ikke, det er sjovt, når I driller mig sådan der. Det er så Coca-Cola-flaske på dig. Skal jeg drille mig? Nick. Nå, jeg er lige over. Jeg sætter mere musik på, hvis du ikke siger undskyld, Bækker. Ja, så må du stille mere musik Jeg på. tror mere, det er os, der skal sige undskyld. Yes, var jeg ikke. Undskyld, Bækker. Ja, fuck dig, Nico. Du har så lige ødelagt min video. Ej, så gør den lige online. Prøv, jeg gør der ikke noget. Jeg har heller ikke problemer med, at du vil gøre mig noget, for jeg kan sagtens smadre det, hvis det var. Fordi jeg har guldarmering. Okay, jeg har opgraderet din match. Okay, og det tror du ikke, jeg har måske? Jo. Godt så. Stig og spilletempoet. Hvad fanden laver du? Kan du komme væk? Ja, Markus, tak. Men jeg gider altså ikke bolle med dig. Det vil så lige sige. Det vil være lidt ulækkert. Og nu vil jeg vise jer en ny tilføjelse på denne server, som Markus har lavet. Og for sagen. Det er så ikke den der Du skal ikke stille min musik. Jo, jeg viser det til alle på YouTube. Ja, du skal lige huske, jeg har også lavet en video. Ja. I skal lige huske, jeg har lavet en video med den der, hvordan man laver den. Ja. Så Den ligger på Markus' kanal, som jeg desværre ikke har lyst til at reklamere for i dag. den hedder The Money Mark 2. Ja. Stort. Ja, tak, Og så Markus. stort M. Du har fedt nem på RedTube. Nå, ja. Det her er den sidste tilføjelse. Jeg vil lave en ny video, og jeg er nødt til at slutte nu. Så jeg siger hej hej. Jeg tror, vi skal løbe. Vi ses. Det kommer en ny video ud i morgen.